Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til noget Farming Simulator 2017 inde på Goldcrest Valley. Og som I kan se, så er faktisk noget helt andet, inden jeg siger, hvad jeg egentlig rigtig vil sige. Så har jeg faktisk fået rykket mit kamera herover, så I kan se min money. Så lige nu er vi meget, meget underskud, fordi jeg har skruet tiden op for at få hævet priserne på det korn, vi skal sælge. Og så har jeg også off-cam lige været nede og hente vores skærebord her. Så vi endelig kan komme i gang med at få høstet noget. Hvad er det egentlig? Jeg glemmer helt til, hvad det hedder. Solsikker, ja. Og det har jeg desværre ikke noget surmaskine på endnu, men det håber jeg kan få, når jeg får solgt noget barley eller noget. Så må vi lige slukke for ham her en gang. Bum. Og så blev jeg også færdig med vores anden mark her. Vi skal lige finde vores travler herovre. Og det er barley, vi kører med her. Har vi egentlig et sted, hvor kan man få mest for barleyen? Det må være der. Så vi skal faktisk derhen. Så vi kører lige over. Og så får vi lige fyldt vognen. Og så kører vi ned med vores barley en gang. Så det skal vi i hvert fald have gjort. Vi skal ned med barleyen. Og så bagefter det, så skal vi så sælge vores sidste soybeans. Fordi de har også en rigtig høj pris lige nu. Så det tænker jeg nok er en meget god idé, hvis vi kører ned og sælger det. Det kunne være, at vi skulle sælge det først, fordi det er nok det der ligger længst væk. Ved du hvad, det gør vi. Vi venter lidt med vores barley, fordi det kunne være, at der kommer en great demand på et eller andet tidspunkt. Fordi nu har vi alligevel så meget af det, så det kunne være, at vi skulle vente lidt. Så ved du hvad, vi tømmer den lige en gang her. Men jeg skal nok skrue op for tiden, så det bliver lyst. Men jeg venter lige indtil jeg har fået solgt vores afgrøder her, så vi kan komme videre. Så bum. Let. Ej, det er ligegyldigt. Nå. Men vi skal i hvert fald lige have fyldt den her op. Men noget helt andet, der kommer måske i morgen tidlig. Der kommer nok noget, hvad kalder jeg jo, Planet Coaster ud. Men problemet ved det er, at der har jeg siddet med facecam stadig over i den side, den forkerte side. Og det kan godt være, at der er nogen, der tænker, det er tørende, du lytter ikke til, hvad vi skrev. Og så begynder jeg at hate endnu mere. Men det er fikset, det kommer i hvert fald til tredje episode, så er det fikset. Det er, jeg ved godt, at jeg har sagt det, så det er ikke fordi, jeg ignorerer jer. Så, let's go, så skal vi den her vej her. Hvis det er, det er der, hvor vi skal hen, ikke? Denton Bakery, det er der, hvor man kunne få mest for det, mener jeg. Jeg bliver nødt til at tjekke. Ja, Denton Bakery. Jeg bliver virkelig lige nødt til at tjekke, fordi jeg ved, at jeg kan køre herned og så finde ud af, at det er der, hvor man får mindst for det. Det er nok det, der er mindst smart. Så vi skal nok lige herned. Jeg ved ikke, om lyden er for høj, eller hvad den er nu, fordi der er også, jeg fandt også ud af, at lyden der var meget lav i forrige episode. Så nu har jeg bare lige trykket den en gang op. Så nu håber jeg, at den er sådan nogenlunde i forhold til, hvad den var før. Og så skal vi se, hvor er det så henne, det her, ikke? Så skal vi bare op her. Bum. Så lad os se, om vi kan få nogle monies her, fordi vi skal op på de der 51.000, fordi jeg køber en anden såmaskine, end jeg har regnet med fra start af. Så nu skal vi bare lige, bum. Vi skal altså op på de der, ja, 52-60.000 stykker, fordi jeg vil gerne have lidt penge til overs også. Så jeg vil nemlig ikke gå totalt i minus. Så kører vi. Jo, vi kører sgu den her vej, vi kører ikke op der. Og så skal vi bare fuld power på her. Og så skal vi bare lige have det her frontlyset. Yes, så er der godt gang. Men så skal vi lige op og hente nogle soybeans, og så skal vi lige ned med det en gang, men der kører vi så ned til jernbanen, fordi det er der, du kan få mest for det. Mener jeg. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er der, det finder vi i hvert fald ud af. Så. Det må vi lige tjekke, når vi kommer herop, fordi jeg var faktisk, nu blev jeg helt i tvivl. Eller nogen. Eller hvad? Nå jo, det er jo barley, vi skal køre med nu. Øj, jeg troede, fuck. Jeg troede lige, at det var fordi, vi havde kørt ned med barley ned til Denton Bakery, eller nej. To sek. What have I done?
Okay, jeg troede lige, shit, mand. Okay, der kan du få mest for den nu, selvom den begynder at falde nu, så det er nok en meget god idé, hvis vi kører ned med det nu. Jeg troede lige, jeg havde fucket det helt op, når pyha, det havde jeg så heldigvis ikke. Og den her vogn, den er ikke stor nok til alt, hvad vi har her, så vi fylder den bare så meget op, som vi kan. Så. Perfekt. Så smutter vi lige ind over markerne her. Og hele den her, som I kan se, vi har faktisk også fået fjernet handballerne til jer, der ikke har set sidste episode. Så fik vi lige fjernet de sidste handballer en gang. Skal bare op der. Bum. Så. Og så kan I se, vi lagde bare handballerne der i en bunke, så vi bare kan køre over og tage nogen på et tidspunkt, hvis vi får brug for det. Nå. Jeg er så bange for, at den her mikrofon bare lige siger, oh, fuck you, nigga. Og så bare, lad mig være. Så. Skal vi herhen. Herhen. Så er vi her jo. Og to sek. Har vi nogen? Oh, crap. Fuck. Fuck, what have I done? Sådan der. Piss os. Hvorfor gjorde jeg det der? Nå. Så. Boom. Men hvad nu det hedder, angående noget helt andet, mit minibike projekt, så kommer der nok ikke nogen video op alligevel i den her weekend, fordi at det var videoen blev kun 3 minutter lang, fordi jeg næsten ikke filmede noget, da vi var nede ved minibiken. Så det kan godt være, at jeg venter til næste episode, men så har jeg lidt ekstra, jeg kan filme på den, og jeg tror, jeg går ned og bygger på den nemlig her på søndag aften, så det kan være, at vi få noget tid der at bygge eller filme videre også jo. Så lad os lige få fyldt den her op en gang. Og så skal vi bare afsted. Så skal vi lige ned med det, og så er vi egentlig good to go. Så lige nu fuld. Så bare fuld smadret her på lokomotivet, og så skal vi lige ned en gang og få tømt. Så. Bum. Yes. Det er jo utroligt, at det her lokomotiv ikke vælter, når man kører her. Eller afspor. Lad os sige det på den rigtige måde. Afspor. Så. Fuld smadret på her. Jeg skal måske allerede til at sænke farten en lille smule. Så. Hvad? Ej, det var for tidligt. Så. Please. God damn it. Næsten. Hvis vi bare havde fået lidt mere, så havde vi det nok. Eller så havde vi i hvert fald rådet. Nå, det kan vi må lige finde på en løsning. Nu skal vi i hvert fald bare tilbage igen her. For fuldsmadret. Yes, sir. Så, nu skal folk bare flytte sig. Så, er vi almost back. Hey, Mr. Postman. Så. Break. Så skal vi stoppe. Alt for meget fart på. Perfekt. Nå. Håber jeg, at den ikke kan køre for langt væk. Nå. Det går nok. Så skal vi bare herop igen. Vi må lige finde ud af, hvad vi gør, fordi jeg er sådan lidt i penge nød. Det kunne være, at vi måske bliver nødt til at tage et job. Det er faktisk også meget lang tid siden, vi har taget et job, så det kunne være, at vi burde tage et job af en eller anden art. Så lad os gøre det.
Så. Så bare lige vi smider den her ned igen, og så må vi lige finde ud af, hvad der er af steder, vi kan køre og lave noget. Så. Vi har jo også et skærebord, vi skal have hentet på et tidspunkt, men det venter vi lige lidt med. Så. Bum, så kan den få lov til at stå der. Og hvor er vores bil? Den er goddammit helt heroppe. Så lad os lige se, hvad vi har af forskellige ting, der er klar til at blive høstet her. Ready to harvest. Er der noget her? Alt. Ready to be harvested. Der er magt dernede. Men hvad er der på den? Der er... der er bare lige noget på den. Og så er der... Den der, vi kan egentlig tage mark 18 som den eneste. Og så er så selvfølgelig de store marker, som jeg ikke tror vi tager. Så lad os lige gå ned og tage mark 18 for eksempel. Og høst, eller vej, ved du hvad, vi gider en gang høst. Vi kører herned, og så ser vi hvad der er andre job og ting. Nu overhaler vi lige ham med fuld power på. Fuld smadre. Aldrig kørt hurtigere end vi gør nu. Så. Hey yeah, Mr. Postman. Se, hvad der er, se, der er solsikker. Oh my god, det er sådan nogle, jeg også får mange af på et tidspunkt. Du smadrer på, og så skal vi bare hen her. Okay, det var måske lidt for overkill. Jeg ved godt, I har sagt, at jeg skal spille realistisk, men det har jeg så ikke lige gjort nu. Lad os se. Hvad siger den her, vi skal? Der skal vi så, hvilket jeg clearly ikke gider, fordi det er det mest røvsyge, man kan. Lad os se, hvad siger ham her? Det kan vi måske godt tage det her. Skal vi tage det her job, eller skal vi ikke tage det her job? Ej, ved du hvad? Lad os lige køre herop og tage, vi tjekker lige de små marker først, fordi vi skal egentlig ikke have så mange penge, for vi kan få det, vi vil have. Lad os se. Hvad siger ham her? Så skal vi fertilize lidt. Eller vi tager bare lige det her hurtige job en gang her. Nu glemte jeg at slukke min bil. Det var så ikke så smart. Og en fin lille en her. Meget lille maskine, men det går nok. Det kunne være, at vi skulle høste den her mark på et tidspunkt. Det kunne faktisk være meget sjovt. Fordi prøv at se, det er jo... er det her roer, eller hvad er det? Nej, det ser ud som om det her, det er kartofler. Jeg kan ikke lige se det. Det kunne være, at vi skulle gøre det i stedet for. Den her mark, det bliver det næste, vi tager som job. Fordi prøv at se, det ser ud som om det er noget, vi i hvert fald ikke har prøvet at høste før. Så det kunne være meget sjovt at gøre det. Det tror jeg, vi gør. Det må være det næste job, vi tager. Det må være at høste den her mark. Så når vi er færdige med at fertilize den her, så lad os se, har jeg egentlig skruet op for tiden? Tror jeg har skruet op for tiden. Jeg ved det ikke, det håber jeg. Ellers så må vi lige vente lidt. Så vi får tid til at forordne det. Så. Look at all that. Meget lille traktor, men den er faktisk meget nice. Jeg har overvejet, jeg tror faktisk jeg har fået skruet op for tiden. Ja. Jeg har overvejet lidt at få købt sådan noget her, det her udstyr her i og så en lille traktor. Det tænker jeg, det kunne være meget nice. Åh, jeg har fået skruet op for tiden. Okay, fino. Så kan det være, når vi er færdige her, så bliver det færdiggroet, eller hvad man vil sige. I don't know. Så. Perfecto. El Gigrando. Just as my dick. Og undskyld, for at snakke engelsk. Jeg ved, der er nogen af jer, der ikke gider at have at snakke engelsk. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor, men ja. Jeg skal nok lige være med at snakke engelsk. Jeg vil i hvert fald prøve det. Det er en dårlig vane, jeg har. Det har jeg sagt før. Så. Almost done. Og hvorfor sagde jeg nu på engelsk igen? Prøv at se. Det er et problem. Jeg kan ikke... Jeg snakker bare, at det er sådan en vane, jeg har. Jeg kan ikke komme af med den. Så. Vi skal i hvert fald lige få skruet ned for tiden, inden det bliver for sent inde i mappet. Fordi det er mega,
nederen at køre sådan ved daggry, eller hvad kalder man det, når det er aften? Natte? Jeg ved det ikke. Aften, tror jeg bare, man kalder det. Fordi det er mega nederen, det er bare sådan dårlig moodlys, synes jeg i hvert fald. Så, perfect. Yes, jeg fik en reward. Hvad siger den nu? Currently no mission available. Så ser vi lige fuldt smadret på tiden. Så kan det være, at den der mark bliver færdig lige om lidt. Så lad os lige... Ved du hvad, vi sætter bare ham herover igen. Eller, lol, vent lidt. Lad mig lige se her en gang. What can I do for you, my friend? Der kan vi tjene nogle penge, ved du hvad? Og det er sådan et hurtigt job. Det tror jeg lige, vi gør her en gang. Lad os lige se. Ved du har vist mark. Den er ikke klar endnu. Ved du hvad, vi tager lige den her, så lad os lige se, om der er en nice traktor. Vi tager den her. Perfekt. Så. Hvorfor kan jeg ikke kigge for siderne? Nå, underligt. Huh. Weird. Jeg kan ikke sådan kigge, hvad jeg laver. Eller gå frem og tilbage og kigge. Oh no. Fuck you. Did that work? Yes. Hvorfor gjorde den det? Nu har vi allerede mistet en lille smule tid. Nu skal vi i hvert fald i gang. Så. Pus meget. Det var en rimelig nice traktor, den her. Det virker som om, den har godt med heste. Det kunne være, at man faktisk skulle have sådan en her ved siden. Vi har jo... Vi kører med egentlig fendt traktorer, men det kunne sgu da være, at man skulle have sådan en case her. Den er rimelig fed i hvert fald. Når man nu egentlig kigger på den. Jeg har aldrig rigtig kigget detaljerne på den, men den er sgu ret nice. Det kunne godt være, at man skulle have sådan en. I hvert fald først så skal vi... lige have en såmaskine mere, og så må vi se, hvad vi gør derfra, fordi vi har lidt pengenød lige nu. Så. Skal jeg i hvert fald bare lige blive færdig med den her mark, så har vi nok penge til at få købt vores elskede såmaskine, så vi kan komme i gang med at få sået nogle solsikker. Så det skal vi være i gang med. Og det kunne også være, men problemet er, så skal vi jo egentlig også have sådan nogle... ting, så vi kan få så de solsikker der, eller sådan noget med hvad kalder man det, solsikker, frø, vi skulle have nogle frø, så vi kan komme i gang. Men det har vi ikke, så det skal vi jo også få noget, og nu står min bil lidt i vejen. Så jeg ved ikke, om det bare er mig, men det føles som om den her, den er lidt bedre at komme rundt i svingene med. Så vi får nok en sådan en lille bonus. Jeg så engang, hvor meget vi fik for at lave det her job, men det er nok til, at vi kan få lavet det, vi vil have. Og hvor solen er. Ja. Men det virker fint nok, det her. Vi får nok lidt penge ud af det her. Så. Perfekt. Så drej. Så, hvor mange baner mangler vi? Så 3 mere eller sådan noget, så er vi færdige med den her mark. Så har vi faktisk fået taget 2 små jobs i den her episode. Så det går fint. Look at that. Det er noget fedt udstyr. Det kunne være, at man skulle have sådan en her. Jeg har jo snakket om det før, at få investeret i sådan en her i stedet for. Men det må blive nok først om noget tid, fordi som sagt, vi skal have den åndssvage submaskine der. Det er i hvert fald målet. Jeg håber i hvert fald, at vi kan få købt den i slutningen af den her episode, og så må jeg få fragtet den ned til næste episode. Og så kan det også godt være, at jeg går i gang med at så, fordi den er kun på 6 meter, mener jeg. Så det bliver ikke... det kommer nok til at tage lidt tid at få sået en mark med sådan en lille en. Men det ser vi på. Det ser vi på til den tid. Så. Fuld power, mand. Se, jeg kører ikke lige mega lige nu, hvilket ikke var meningen.
Kom så. Så har vi lige her. Så, det er jo bare perfekto. Så er vi næsten færdige. Vi får nok lige en lille bitte time bonus, så det er jo fint. Så, vi holder os lige for den linje der foran. Så kører vi en lille smule mere lige. Så, vi er færdige. Kom så. Yes, bum. Pow, så har vi penge nok. Vi har penge nok. Yes. Vi kan få købt vores såmaskine der. Nej, det var ikke engang den, vi skulle købe. Crazy. Det var... Nej, lol. Vent, hvor var den henne? Nej. Jeg troede, det var den, vi kunne... No. No. Vi skulle have haft den der. Why? Hvorfor havde jeg ikke tænkt over det? Det var dumt. Nu er jeg sur. Pisse os. Ej, jeg havde lige håbet. Prøv at se, hvor glad jeg blev, og så var det bare totalt mislykkes det hele. Nå. Så kan det være, at vi må tage det her job herop også. Oh no. Vi må lige se, indtil det her er færdigt. Det kan være, at vi kan få et job her. Hvad siger den her? Grow. Oh. Ellers så kan det være, at vi må tage en lille, altså... Sose. Den der, den skal vi i hvert fald ikke have. Det er imellem den der og den der. Jeg tror, at vi... What shall we do? Det er faktisk meget svært. Det er en svær beslutning. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør her. Det kunne være, at vi skulle købe den lille, fordi at... måske skulle vi købe den lille, måske skulle vi ikke købe den lille. Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi må vente til at købe den store, fordi at... Jo, så går det hurtigere, fordi jeg vil gerne have plantet den store mark med... med solsikker. Så det, jeg tror, vi må vente lidt med det. Så lad os køre op og hente vores skærebord herop. Det tror jeg godt, man kan bruge vores bil her til. Nå, jeg havde lige håbet. Ej. Satans. Jeg troede lige. Nå. Se. Okay, den her bil, den kan lige trække det her skærebord. Måske kører vi en lille smule hurtigt i forhold til, at vi har et skærbord bagpå. Så. Bum. Så er det på plads der. Lad os se. Den er almost færdig. Lad os køre heropad. Så. Det er en hestehæl. Er det ikke fantastisk? Please see, du snart er færdig, Mark. Jeg håber... Ej, ved du hvad, vi kan... Jeg tror næsten ikke engang, vi kan nå at høste den. Jeg håbede... Jeg havde sådan ventet på, at vi kunne få... Ej... Goddammit. Goddammit, fuck you, Mark. Mark. Jeg snakker til dig, Mark. Du ved godt, hvem jeg snakker til, ja. Nå. Bøv. Nogle gange så går det ikke som man havde håbet. Satans. Nu er jeg sur. Nu er jeg rigtig sur. Jeg har aldrig været så sur før. Ved du hvad, lad os lige to sek nu være douche, ikke? Nej, fordi så skal vi i gang med sådan en lille. Ej, man kan jo. Der er ingen jobs, mand. Der er jo ingenting vi kan gøre andet end at vente på, at vi har nogle penge, så vi kan få købt. Der ved du hvad, to sek. Jeg har faktisk ikke glemt, hvad vi har med maskineri. Om der er noget, vi egentlig ikke bruger. De der, dem her, dem beholder vi. Det der beholder vi, den beholder vi, den beholder vi, den beholder vi, den beholder vi. Den der, den skal vi i hvert fald ikke bruge til en skid, så den sælger vi. Den der, den beholder vi nok også. Jeg ved ikke rigtigt, om vi skal beholde den her, eller om vi skal sælge den faktisk. Fordi at, jeg gider ikke at lave handballer igen. Fordi det var totalt completely waste of time, og så lang tid kommer vi ikke til at spille ind på der map. Så jeg er lidt i tvivl om, vi skal sælge den, eller ikke skal sælge den. Det må I... måske skulle vi sælge den. Ved du hvad, vi kan altid lease den faktisk. Jeg tror, at vi vælger, at vi sælger den her, fordi...
Jeg gider faktisk egentlig ikke engang at lave handballer. Okay, det gør vi. Sorry, nu er den solgt. Nu kan vi... Der er no turning back now. Nå, så lad os få købt den. Vi køber i hvert fald ikke den store Horsch her. Det gider jeg ikke, så må vi hellere købe den her. Så. Nu kan vi ikke, nu kan vi ikke gå tilbage. Nu har vi købt den. Remove top. Kan man egentlig også gøre det her nu? Du kan, man kan faktisk gå i gang med at tage det her job. Det kan vi gøre jo til næste episode. Lad os lige se her. Hvad så her? Er I klar til at gøre noget her? Det her, det er en lille smule cheat, men det er faktisk meget smart. Det, jeg ved godt, det er cheat. Prøv at se. Da da da. Vi har den heroppe. Og nu har vi også lidt ekstra. Vi har faktisk rimelig mange penge nu. Jeg tror lige, vi gør noget her. Det her, det må jeg også gøre off-cam på et tidspunkt her. Lad os lige se. Eller er det her bare seeds? Så den her, den, man kan faktisk godt bare bruge den. Nå. Det virker. Fino. Så kan vi køre ned med den her. Så har vi i hvert fald en zoom-maskine der. Okay, den var ret... Den var større, end jeg troede, den zoom-maskine. Nå. Fedt. Så har vi faktisk en zoom-maskine. Nu kan vi faktisk... That was crazy. Nå. Så må vi køre ned med den her. Og så fylde den op. Og så gør jeg, at den begynder nok også lidt off-cam og så marken. Fordi du behøver ikke at se på mig. Jeg så marken. Og så er vi i hvert fald nok klar til at få høstet i næste episode. Måske. Ej, det er vi nok ikke. Måske kan vi begynde i slutningen af næste episode at høste. Hvis jeg ikke finder på noget andet. Vi skal i hvert fald have taget et job i næste episode. Og jeg tænker lidt, at vi går efter at tage det der. Hvad var det? Man kunne i det job der. Der var jo det der job lige herover, hvor man kunne med kartofler. Ved du hvad, jeg tror vi tager det job med kartofler. I think we're gonna do that. Nå, lad os se. Hvor var det vi skulle op? Det var ikke der. Og hvad var det der? Er det solsikker, man høster sådan, der ser sådan der ud? Nå. Lad os se. Så har vi også en mark der, man kunne tage, men den er også meget big. Too big. For this dick. Så. Skal vi bare op her. Og så må den bil holde der, så kan vi lige tappe over, og så tage det der job på et tidspunkt. Og fik jeg nogensinde slukket den? Det gør jeg, men den lyser stadig. Ej, det er dog stressende at se på. Så. Boom. Look at that beautiful machine, vi har fået her. Så. Så skal den bare lige ned og fyldes op, og så skal hele den der mark sås med den her. Det kommer nok til at tage lidt tid, men det går nok. Se, så ligger der bare sådan en halvbane midt i det hele. Og jeg kan ikke engang finde ud af at bark nu. Perfekt, så den fyldt op. Look at this machine. Prøv at se der. Og så skal vi jo... Er I klar til vi tager det første bane her? Mod et bedre liv. Det er måske lidt dramatisk, men lad os se her. Oh my fucking god. Are you fucking serious? Det har jeg ikke engang tænkt mig. Nej. Jeg skulle fucking bruge en... Oh my god, det var bare... Det var bare en streg i regningen, den der. Det var eddermame ikke god. Jeg skulle fucking cultivate den her mark, før at gøre noget. Ej, hvor fucking tænker jeg mig bare ikke om, når jeg gør ting, altså. Er du sindssyg, mand? Og goddamme, vi skal have en cultivator, hvis vi skal gøre noget. Så må vi finde en god, en stor en. Hvor mange er den? Den er 8 meter, og hvad med den her? Den er 5 meter, så køber vi nok den der. Goddammit! Den var dum, den der. Den var rigtig dum. Mod mig. Nå. Så må vi tage den her. Nå, nu har vi i hvert fald lidt mere maskineri, end vi plejer. Pis os!
Nå, det må vi i hvert fald prøve at få fikset til næste episode, det her. Så det kommer til at tage lidt længere tid, end jeg regnede med. Nå. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og husk at like og subscribe, så ses vi meget snart på Skopmødet. Og hej hej.